I denne video vil jeg nu bevise, hvordan man kan finde toppunktet på en parabel ved hjælp af formlen for toppunktet x-toppen er lige med minus b divideret med 2 gange a. En parabel er grafen for en andengradspolynom, der har formlen a gange x i anden plus b gange x plus c, hvor a, b og c er konstanter, og som på forhånd er givet, når man får en andengradspolynom. Som sagt, så er grafen for en andengradspolynom en parabel, og det vi nu er ude efter er at bestemme toppunktet på parablen. Og det er der, hvor parablen vender, altså det her stykke, som også kaldes for et ekstrema. Det kan enten være et lokalt minimum der, eller hvor parabelgrenene de vender opad, ligesom her. Der kan vi se, at det er en glad parabel, som også kaldes for en glad parabel. Eller er der et lokalt maksimum, hvor parabelgrenene vender nedad, og så kalder man det for en sur parabel. Vi har forskriften for en andengradspolynomie, der siger a gange x i anden plus b gange x plus c. Vi har også fået en anden hjælpesætning, der siger her, y er lige med a gange parentes x minus h i anden plus k. Og de her to, de er de samme, hvor h og k, det er vores toppunkter. Altså h'en, den står for x-koordinaten, og k, den står for y-koordinaten. Vi skal nu få vores hjælpesætning her, få den omskrevet til vores normale standardsformel herover. Og det gør vi først ved at vi ganger parenteserne ud, som kvadratsætningen siger, så den kommer til at se således ud. Derefter så ganger vi a ind i parenteserne, så den kommer til at se således ud. Og nu har vi sådan en ligning her, som allerede ligner vores standardsformel. Og nu skal vi så småt begynde at samle vores led, så de kommer til at ligne standardsformen. Og det gør vi ved så den kommer til at ligne den her. Som sagt, som der står hernede, at det her det bliver vores b, og det her det bliver vores c, og det her det bliver vores a. Så a'eren, den er der, ligesom der står ved vores standardsformel. Vores b, det er det her led, som er det her, og vores c, det er det her, som er der. Så nu har vi fået samlet alle vores standardsformel og omskrevet den fra hjælpesætningen til den normale standardsformel. Og det vi nu skal gøre for at finde x-koordinaten, det er at vi skal isolere h. Altså vi kan se her, at vi har taget den herfra. Så den starter med at se således, at b er lige med minus 2 gange a gange h. Og det vi nu skal gøre, det er at vi skal isolere h. Og det gør vi ved at dividere minus 2 og a over på den anden side, så den kommer til at se således ud. H er lige med minus b divideret med 2 gange a. Og det er så den vi har heroppe. Det er den samme, og det er på den måde man finder x-koordinaten.